I denne her video, der skal vi til at se lidt på rødder. Så hvis vi nu tager kvadratroden af et tal, det kunne være kvadratroden af 4, det er defineret som det positive tal, der gange med sig selv, giver det, som står inde under rådtegnet. Så det vil sige, at kvadratroden af 4, den giver 2, og det gør den, fordi 2 gange 2, det giver 4. På samme måde kan vi nu regne ud, hvad kvadratroden af 9 skal være. Kvadratroden af 9 giver 3, og det gør den, fordi 3 gange 3 giver 9. På tilsvarende måde kan vi også godt definere rødder med en større rodeksponent. Vi kan fx definere kubikroden af et tal. Så kubikroden af 8, det giver 2, fordi 2 gange 2 gange 2, det giver 8. Vi kan også godt prøve at se på, hvad der sker, hvis det er et negativt tal. For eksempel kunne vi godt prøve at se på, hvad kubikroden af minus 8 der. Kubikroden af minus 8 giver minus 2, fordi minus 2 gange minus 2 gange minus 2, det giver minus gange minus gange minus, det giver minus, og 2 gange 2 gange 2, det giver 8. Så kubikroden af minus 8, den giver altså minus 2. Så kan vi spørge os selv om, hvad der sker, hvis nu vi prøver at tage kvadratroden af et negativt tal. Så hvad sker der, hvis vi nu tager kvadratroden af minus 4? Ja, vores bedste bud, det vil nok være, at det skulle give minus 2. Men hvad sker der, hvis vi ganger minus 2 med minus 2? Jamen det giver jo faktisk plus 4. Og det vil sige, at vi får altså ikke det tal, som står inde under rådtegnet. Faktisk kan vi ikke finde noget tal, der ganger med sig selv giver noget negativt, fordi alle tal, vi ganger med os selv, vil jo ende med at give noget positivt. Selv de negative tal, der får vi minus gange minus, så det giver noget positivt. Så derfor så er kvadratroden af minus 4 og kvadratroden af alle andre negative tal altså ikke defineret. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Nu så vi her, at det godt kunne lade sig gøre at tage kubikroden af et negativt tal. Og det er fordi, når vi tager et negativt tal og ganger det med sig selv 3 gange, så ender det med at blive negativt. Det samme vil være tilfældet, hvis vi ganger det med sig selv 5 gange, eller 7, eller 9 osv. Tilsvarende kan vi sige, at kvadratroden her, den svarer faktisk til den lige rod. I virkeligheden så er der underforstået, at der står et total heroppe som rodeksponent. Men det samme gør sig gældende, hvis nu vi tog den fjerde rod af et negativt tal. Det kan heller ikke lade sig gøre, fordi en negativ tal gange en negativ tal, gange en negativ tal gange en negativ tal, det giver altså også noget positivt. Så for alle de lige rødder, kvadratrod, fjerde rod, sjette rod, ottende rod osv., jamen der kan vi altså ikke uddrage roden af et negativt tal. Vi kan nu prøve at se på, hvad der sker, hvis vi nu tager en kvadratrod af et tal og ganger den med sig selv. Så kan vi se på vores definition. Jamen kvadratroden er defineret som det positive tal, der gange med sig selv, står inde under rodtegnet. Nu ved vi godt, at 2 det ikke er et kvadrattal. Så det vil sige, at jeg kan ikke finde på noget hele tal, der gange med sig selv giver 2. Så hvordan skulle jeg nu kunne regne det her ud, uden en lommeregner? Jo, herover der får vi altså det tal, der gange med sig selv giver det, der står inde under rodtegnet. Og det gør det også her. Så det vil sige, at det tal, det tager jeg jo rent faktisk og ganger med sig selv. Så det vil sige, at jeg får altså det, der står under rodtegnet. Så det vil sige, at det her giver 2. En anden måde at skrive op på, det kunne være, at jeg siger, nu har jeg jo kvadratet 2 gange kvadratet 2. Det vil sige, at jeg har kvadratet 2 i alle, og det giver altså 2. Nu kan vi så prøve at overveje, hvad der sker, hvis nu jeg havde kvadratroden af et eller andet tal i anden herinde. Nu skriver jeg bare x. Jamen altså, vi er på jagt efter det tal, der gange med sig selv, giver det, der står inde under roden, og det skal også være et positivt tal. Så det vil altså sige, at så længe x er positivt, så går det her godt. Men hvad sker der nu, hvis x er negativt? Jamen hvis det her det gælder, og x er negativt, så får vi et negativt tal ud af vores kvadratrod, og det har vi ifølge vores definition ikke lov til. Så der er noget på spil her. Vi kan fx prøve at lave et regneeksempel, hvor vi tager kvadratroden af minus 4 i anden. Og sådan en kvadratrod her, den tæller jo også for en parentes, så det vil sige, at vi kan udregne det, der står under rodtegnet først. Så minus 4 i anden, det giver jo 16, og kvadratroden af 16, det giver
4. Men 4 var jo ikke det samme som det, der stod herinde. Der stod jo minus 4. Med andre ord, så kan vi reparere vores lille sætning herover ved at sætte numerisk tegn op her. Så det vil sige, at hvis vi har kvadratroden af et tal i anden, så giver det altså den numeriske værdi af tallet selv.